ud i et. Okay. Der er lige lidt fejl her. Ja, det er fint. Hvad? Hvad skal vi lave i dag? Sæt jer nu ind i bilen, så vi kan komme afsted for helvede. We salute you! Nej, det er heller ikke fint. Så er vi fremme. Bare hvor jeg ikke kunne regne hurtigere. Bare hvor Har du bare været i gang siden, eller hvad? Ja, det kan jeg fandme godt forstå. Ja, ikke også? Jo, godt. Jeg er også fortjent. Velkommen til Slayers studiedagbog. Hvad jeg føler mig inspireret af? Fajitas, tequila og piller. Smadder! Smadder! Og bokser. Jeg tror, jeg skal spille bas. Ja, hvis coveret var fedt, så ville jeg rigtig gerne købe den. Så vil du godt købe jeres egen CD. Ja, hvis det bare var et billede af Lars, så ville jeg købe den. Der skal ryge! Jeg tror, jeg skal have en bajer med. Vores bajer. Og noget cola, og så lidt lækker smør, ost. Og lidt smørbar. Den bedste fra Aldi. Du kan ikke indspille uden. HM2 Hvad står det for? står for hurtig musik 2. Du kan ikke indspille uden. Men for at det skal være rigtig fedt, så skal man gøre sådan her. Så lyder det nemlig fedt. Nu er vi to. Hår langt. Skæg flot. Skæg flot. Det er det, der er med Sukker Lars. Det er det der med Sukker Lars. Ja. For faces! For the boys! Not to tell ya! Chillis boys! Rock! Jeg er endt med at hedde... Hvordan? Pyklop, tror jeg. FMB. Nej, fuck det her land. Og så FMB. Jalapenos. Og så Glasgow. Det er den bedste pinse, jeg nogensinde har haft. Jeg har trykket film. Oh shit. Vale.